Hej Tip, og velkommen til. Denne video er optaget i løbet af januar, hvor vi faktisk har fået sådan en del sne her i en af de første par dage, eller første uge, jeg ved. Hej Tip, og velkommen til en ny video. Jeg lavede det for noget tid siden en video om, hvordan man kunne lave varm kakao ud af varm ud af kakaopulver. Jeg drikker ikke kaffe. Jeg har jo næsten smagt den 13. april sidste år i november. Der smagte jeg varm kaffe, ikke men varm kaffe. Bare kaffe. Det var ikke lige min kop te. Det er den varme. Det er ikke lige min stærkeste drik, men varm. Jo, sådan cirka 5, 10, 15, 20 grader varm. Så er det bare perfekt. Men jeg tænker, skulle vi ikke lave en video mere om noget varm kakao? Nu skal vi prøve så her. Jeg har også købt til mad, som jeg også skal lave. Værsgo, Kat. Værsgo, Røven. Hvordan er der mad? Værsgo. Den er min mand, så... Ja. Det er også for langt, min lys. Jeg kunne ikke lige få fat i en rigtig gule karton. Men jeg fik fat i Kokko Classic. Og sådan en her, den kan næsten bundes på... Altså bare de små der, kan jeg bunde på under 5 sekunder, hvis jeg er hurtig. Eller hvis jeg er rigtig god, så kan jeg bunde den sindssygt hurtigt. Så jeg tænker, I kender jo godt smagen normalt for sådan noget kakaovarer. Men hvordan smager det en, når det er varmt? Altså om det er mikrobølgevarmt, eller koger det varmt, eller om man koger det i en kasserolle. Så, jeg skal finde nogle glas, eller kop hedder det. Jeg har nogle helt simpelthen til det her. Jeg har sådan to her. Der var faktisk sådan en købt jeg over i Tivoli. Den her har jeg købt på et lovmarked. Hvad er det? Måske ikke lige det. Og så har jeg sådan to her. Fra motorshow eller transportmissen i 2019 og 2018. Så ja. Vi ser her, vi ser her. Okay, så jeg skal lige række kameraet lidt længere ned til I kan se, hvordan det gør sådan der. Og jeg kan godt, det roder lidt. Men når man er nede, så man roder for, at man kan få vokset ned sammen. Så jeg åbner for Mathilde. Er nogen af jer, der ser Mathilde? Må den smager godt? Må den Mathilde egentlig smager godt? Tak lige jeres veninde. Eller så til jeres veninde. Hey Mathilde, du er med på en af vores YouTube-videoer. Hey løgn! Mathilde kakao. Ka-ting! Så. Eller heroppe i almindelig. Sådan der. Og så sætter vi også over her. Så er der lige lidt tilbage af Mathilde. Der er lidt tilbage. Og så er den almindelig her. Sådan en glas her, den skal lige ryste sig lidt. Der er noget navn, så vi kan ikke lave sjov med her. Og jeg kan godt huske at sige, hvis I er nye, så husk lige at gå ned og trykke på follow-knap, eller follow-button, og husk at trykke på klokken, så I får beskeder, hvor eneste gang jeg lægger ny video op. Og jeg tænker, at de første videoer her skal handle lidt om køkkenet, eller i hvert fald smagslave, eller sådan noget smagsløg. Så de der, jeg havde lige før, det er noget, jeg har købt, og det er kun mig, der spiser det. Så jeg prøver igen at hælde kakao over en ind her. Pas på, så det ikke får det noget mindre i den her, end der er i sådan en liters kakaoflask. Yes! Finito! Fantastisk! Så tager vi de to yderste her. Det støtter vi herover. Så tager vi de to næste her. Men vi sætter dem ind. En af gangen. Med lav, eller med mellemtemperatur. Det her, det var glasset. Måske selvfølgelig lige tænde for den, har vi? Eller hvad? Sådan der. Og i mellemtiden kan jeg lige spørge om ting. Er der egentlig ikke også smagsforskel på det her årskab, hvad den sidste her? På de her tre her. Jeg mener, at du kan lade kiks, friends eller kiks. Men nu mener jeg, tænker jeg bare mest på dem med Nutella i. Hvad for en af de her to er jeres yndlings
eller har en helt anden chokoladekiks, I kan lide. Det kan også være, hvis vi prøver at finde nogle flere af dem her. Og se om der er en smagsforskel på dem. Det kan være, det kan være, det kan være. Og så kan jeg lige gå i køleskabet og vise, hvad jeg ellers har i der. Så lige hermed igen. Jeg har som sagt her svensk bylderret fra Bilka og boller i kage fra Bilka. Hvis I synes det er lidt ondt til mig og I ikke har så godt det er organer, så er det lige lukket. Jeg har ikke engang lavet en joke med. Ved I egentlig hvorfor det hedder boller i kage? Jeg kan sige så meget, prøv at tænke på hvordan det er når I hygger hygge sammen i sengen eller sofaen. Mere siger jeg ikke. Vil du gerne ud, Kat? Ja, det er en god idé. Afsted. Jeg siger ikke mere. Men hygge hygge i sofaen, når du sænker, hvad fanden nu gør. Jeg siger jer. Mere siger jeg ikke. Jeg har sagt det på den pæneste måde, jeg kan sige. Og ikke sådan direkte. Det kunne også være, hvis du smager noget. Jo, godt! Hvis du prøver at smage noget koldskål. Der er masser af idéer. Fuldstændig masser af idéer i det her nye år. Jeg har næsten over 5.000, eller jeg har næsten 5.000 subscribers. Lige nu er den her video lavet med 4.550 øjne på, eller i hvert fald over 500. Og det er fint nok. Man skal have over 1.000 subscribers for at tjene penge. Men jeg har bare ikke nok visninger. Det er sådan okay. Jeg har også min arbejde ved sådan noget, og det er bredt. Nå. Den her smager vi på, og det var almindelig kakao. Det var almindelig kakao. Smager faktisk okay. Men det kan da være, hvis man skal tage den første look, så er man sådan lidt bange for, at det varmt, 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 så er bare drukket. Det er faktisk fint nok. Fra en skala fra 5, vil jeg give den en 3'er. Nu prøver vi sådan næste, det var min tidlige kakao. Nu skal lige prøve at ikke vælte min kop her bagved. Og så prøver vi lige at se, hvordan den her det smager normalt, jeg tror det var den her, hvis du husker rigtigt. Ja, blandt andet er lidt mere mørk i det. Almindelig kakao. Kold kakao. Ja. Man kan godt smage lidt forskel, det kan man godt. Prøv det igen. Varm chokolade. Kold chokolade. Og det vil det være, hvis vi blander det sammen. Ah, helt ærligt. Og ja, jeg ved ikke om min sovestjern og eddekæden står ud, men det er fordi det er koldt, så jeg nogle gange laver jeg stadigvæk varm kakao i kakaokulven. Så ja. Jeg ved ikke om nogen, der hænger over en enkelt lige sammen, men når jeg skipper. Eller sådan fra den ene ting til den anden ting, jeg er fuldstændig glad. Nå, så skal vi lige have sat kiksen ind, så jeg har lidt weekendskuff. Kuff. Det kan man tage ind på Monroy sådan her. Om YouTube-channelen stadigvæk er i gang. For der er stadigvæk nogen, der ser nogle af mine gamle toast-videoer. Seriøst, de er gamle mand, kom nu videre! Se nogle af de nye! Nå. Men ja, sådan upload en video. En kort video fra TikTok. Hver eneste dag. Ikke så langt. Bare lige en kort video. Mathilde. Hot Mathilde. Igen. Kold Mathilde. Hot Mathilde. Mathilde. Eller, jeg har en kæreste, der hedder Mathilde. Hun skal bare drikke en kakao, skulle sige. Er det Mathilde kakao? Eller, ved du andet, så bare sige. På en måde bare sige, det var fucking godt. Kæft, den her kakao smager godt.
4,5 vil jeg give den. Som varm kakao. Så vi har nu smagt almindelig koko og Mathilde kakao. Hvor mange gange siger man stadig kakao, som det er koko? Der står også koki, kokai. Kokai, jeg kan bare kalde det for kakao. Han kalder den bare for Mathilde kakao, men det er altså koko. Det er sådan her, kokai. Så det er lidt det til det her. Hvis I kunne lide sådan noget video her, så må I meget gerne gå ned og like og subscribe. Og husk, igen husk så på klokken. Og så kan det være, at vi snart kommer med en ny video, hvor vi smager mad fra en butik. Eller jeg selv begynder at lave mad igen. For eksempel kartoffelmospulver. Eller noget helt andet. Jeg ved godt, at det er meget. Der er altså også seriøst mange ting, der skal også løbe på, så jeg vil sige tak, fordi du er med. Og sige skål. Og vi ses til næste video.